rejse. Det er, hvad jeg lærer, hvordan man laver tælle. En god ting, det er, at vi gør sådan her. Start. Sådan kan I bare blive ved mange gange. Da det er bedre, så kan I lave det, end der hedder fake. Hvor I gør sådan her. Så bliver jeg kørende. Og så bliver jeg bare ved. Så. Eller I kan også bare stå sådan her. Så sving det rundt en gang. Og selvfølgelig så kører jeg med racer. Og så når I bliver gode til det, så kan I lave sådan. Så skal I lære at lave bunny hop. Så kommer I med style. Og så i det style der skal I lave et hop, så det kommer til sådan noget. Ja. Det var så det for den her gang. Håber I har lidt video.